vinder 2-0 dag mod KB. Du har selv chancer til at kunne lave en masse grossist, og også ud fra tilskuerne bliver der råbt, at du skal skyde selv. Hvorfor skyder du ikke selv og prøver at tage æren til? Ja, jeg tror, den sidste. Måske de tænker på, nej, jeg kommer ned, og selvfølgelig kan jeg afslutte, men jeg tænker, at jeg kan spille chancen større. Hvis til Svendsen, det selvfølgelig også, men målmanden får en god redning ud af det på Svendsens afslut. Men nogle gange, så synes jeg, man skal spille chancen større. Det synes jeg egentlig, jeg tager det rigtige valg i dag, men også nogle idéer, som ikke lige lykkedes for mig. Det er stadig bedre sådan noget nyt på sæsonen, så skal stadig lidt til formen, spilleform og kondien. Det jeg hævde lidt efter til sidst, og det gør også, at der måske generelt forholdet var lidt ekstra fejl til sidste kamp. Ja, ja. Hvad hedder det? Næste kamp bliver mod BK Skjold. Hvordan ser du dig selv på banen mod den, eller skal du hvile til den kamp, som vi kommer til at snakke om lidt, FC Nordsjælland-kamp, vi har trukket i pokalen? Jeg tror ikke, der bliver noget, der hedder, at vi hviler spillere. Så må vi se næste kamp. Det der er sjovt for mig, de her ligaer, men det er nogle hold, man ikke har spillet mod før, vel? Så man ved ikke, hvad man skal vinde. Så jeg tror, Frank har styr på, hvordan Skjold spiller, og hvis jeg synes, jeg skal starte inden, så er jeg jo med. Frank plejer at have meget godt styr på. Ja, det er med. Men det er jo en kamp, vi gerne vil ud at vinde. Altså, nu er vi kommet så godt for land, ikke? Med 2 sejre, så hvorfor ikke tage 3, ikke? Så ser det rigtig godt ud. Så det er den, vi tænker på lige nu. Ja. Nu er vi vundet i dag, så er det sjovt. Ja, det er altid lækkert på 3 på konto. Som jeg sagde før, Nordsjælland i pokalturneringen. Din tidligere klub scorer, så vidt jeg kan læse mig frem til, 36 mål i din karriere hos dem, og haft 70 kampe. Sådan lige hurtigt, hvad jeg læste mig frem til. Du er deres all-time topscorer. De har solgt ham, der lå nummer 3 på deres liste. Tror du, at vi ville kunne spille op mod dem? Og hvordan har din tid selv været i Nordsjælland som spiller? Mange spørgsmål. Nej, men det var jo, man kan sige, sportsligt var det jo den bedste tid for mig som seniorspiller. Det var der, hvor jeg slog igennem. Kom faktisk fra nu spillede KB i dag med FCK og kom til Nordsjælland. Så det var der, jeg slog igennem, så det betyder jo, den klub betyder meget for mig stadigvæk. Jeg kender ikke så mange. Det er jo en klub, som skifter ud, ikke? Alle dem, som slår igennem, de bliver jo solgt. Sådan er det lidt deroppe, ikke? Men jeg kender nogen fra staben stadig. Julemand var der også dengang, og Søren Kroh, der også sidder på bænken, har faktisk spillet sammen med os. Så det er måske staben, jeg kender mest for det Nordsjællands hold, der er nu. Men det er en klub, der betyder meget for mig. Det er der, jeg slår igennem, som jeg sagde. Så det bliver jo sjovt at møde dem. Og vise, hvor jeg spiller nu. Og vise Tornby stadion derude. Ja, og som jeg spurgte op før også, nu ved jeg, der var mange spørgsmål på en gang. Har vi en chance for reelt at kunne spille op med dem, eller hvordan ser du vores chancer der? Jeg vil sige, at det er lige meget, hvilket hold vi mødte, om det så var første division eller Superliga, så det, der skal til, det er første omgang arbejdsindsats. Det er spillere, som træner nærmest hver dag, nogle gange flere gange om dagen. Ikke? Så det er en helt anden form, de kommer med, og det er det, der bliver første omgang en stor udfordring, at kunne følge med længe nok til at kunne holde nullet. Og så er det jo, altså lige Nordsjælland er jo fantastisk, og det er jo gennem alle rækkerne til at spille deres system, som er, at man skal hele tiden skal ud og spille skyggen, ikke? Og det kan blive på vores fantastiske bane, altså græsbane, det er jo lige noget for dem, at de kan spille hurtigt, og det er jo det, der bliver vores udfordring, at stå kompakt. Og vi kan jo spille med langt hen ad vejen, men det, der bliver udfordringen, er nok luften, og så det, at de virkelig organiserer sig godt offensivt og defensivt. Men jeg er klar, på, at vi som spillere, vi giver den alt, og det er det, der skal bæres langt i den kamp. Det er også det, vi altid skal, når vi går ud på banen, så præsterer fuldt ud. Julemand, som du selv lige nævnte her også, har kommenteret til netop FC Nordsjællands presseafdeling også, at du er en spiller, de skal være ops på, at det er en spiller, der har betydet meget i klubbens historie. Hvordan sådan tænker du hans ord der? Nu sagde du også, at du kendte ham sådan mere personligt-agtigt. Nej, men jeg vil sige, at jeg tror ikke, jeg ved at se at spille, men de regner måske med at spille angriber, den, der scorer målene, men jeg vil sige, at på det her hold er det jo måske anden eller tredje sidste fod, hvis jeg er heldig på mange scoringerne. Ikke? Der har vi nogle andre, der kan sparke med ind. Og det er måske det, der kan overraske mig lidt, at jeg ligger der på i midten, og måske lidt for meget midtercirkel her i starten af sæsonen, men det bliver rigtig sjovt. Jeg håber på, at jeg kan lige få et par træninger i benene og har en bedre form, for i dag synes jeg lige, at der er nogle omgange, hvor jeg syder lidt for meget til. Ja. Men jeg vil gerne vise, at selv jeg er blevet lidt ældre og langt siden jeg spillede på eliteniveau, så kan jeg stadig lidt med bolden. Det bliver rart at se. Allersidste spørgsmål. Du nævner selv luften, alle de der ting der. Du er 31 år? 30 stadig. 30 stadig. Ja. Ja. og som du selv siger, du vil gerne have lov til at vise, at du kan præstere det ene eller andet. Tror du, nu kan vi tage Helsingør-kampen, som var, kan man sige, en af dine første kamp for Tårnby FF.
der løber du ind, du siger som du selv, du ligger på midten. Der scorer du rent faktisk det mål, som gør, at vi er med langt hen af kampen. Kommer du til at score mod Nordsjælland? Det er et godt spørgsmål. Det vil jeg meget gerne. Det gør mig egentlig ikke så meget. Det har egentlig ikke betydet så meget for mig at score målene. Det har egentlig været mere det der med at få en god kamp i benene, ikke? At spille en god gang fodbold, og så vil jeg hellere have, at nogle andre scorer 2-3, end jeg scorer en enkelt en, og det er kun det, vi scorer, ikke? Så det gør mig ikke så meget, når jeg scorer. Det selvfølgelig være sjovt at score. Men min indsats ligger på, at kunne rydde op defensivt, og så lægge nogle gode bolde fremad, og så håber vi kan måske score det første mål, og så kan de blive lidt nervøse. Det kan måske det være vores gameplan. Super! Ja. Yes, super værd. Ja, den er lang.